stemler rundt. Alt i alt, med varme her, så får vi en masse arbejde ud her. Vi kan sætte en lille generator på den her akse her, så laver el. En slags motor, som gjorde, at når du varmede den op, så havde den sådan nogle cylinder, så det kunne køre rundt. Solenergi, så man kan få billigere grøn energi. Der er sådan et tandhjul, der kører ind i den derinde, som så har de præcis på, hvornår solen står på himlen. Så kan de regne det ud, og så kan de bestille den efter, hvor solen er.